Her skal vi snakke lidt om nyttevirkning. Nyttevirkning, det skrives med det her tegn eta. Det er et græstegn. Det ligner sådan lidt et sjovt ende med en forlænget snabel eller sådan noget. Men det er et græsk bogstav, der hedder eta. Og det vil vi lige skrive her. Sådan der. Og den fortæller noget om, hvor nyttig et elapparat for eksempel virker. Hvis der I tænker over, hvis nu man sætter en elkedel til at koge noget vand, jamen så ved vi, at der bliver brugt noget energi, og det er det, vi betaler for. Det er, hvor meget energi, der bliver brugt. Men ikke al energien går til at varme vandet op, selvom det er det, vi ønsker. Der går også noget energi til at varme elkedlen op, og også til at varme lidt omgivelserne op. Og det vil sige, at man har sådan set den samlede energi, altså den energi, der rent faktisk bliver brugt. Noget af det går til at varme vandet op, det vil sige, det er den nytte, altså det var det, vi ønskede. Men der er også et tab, som går til at varme elkedel op og omgivelserne. Nyttevirkningen, altså den her eta, den fortæller noget om, hvor nyttig er, eller hvor god er det her apparat til at udnytte den elektricitet, den nu engang bruger, eller den energi, den nu engang bruger. Det vil sige, at man tager den nyttige energi og dividerer med den energi, der er omsat i alt. Det vil sige, at man får en brøkdel her, og det kan man selvfølgelig bare lave om til en procentdel. Lad os prøve lige at tage et eksempel. Hvis nu vi har en elkedel her, der er sat til strøm, og jeg har en stopur her ved siden af. Jeg kan registrere, hvor lang tid den skal sidde til strøm for at varme 1 liter vand op. Jeg kigger på min elkedel, der står, at den har en effekt på 2000 watt. Og jeg har målt starttemperaturen af vandet, det er 8 grader Celsius. Og sluttemperaturen sætter vi til 100 grader Celsius. Nu kan vi altså regne ud, hvor meget energi der skal til, for at man får varmet det her vand op. Det vil sige, at det er nytte, man så regner ud der. Og jeg har startet min elkedel, og jeg tager nu tid på, hvor lang tid der går, og så kan jeg regne ud, hvor meget energi jeg rent faktisk har brugt. Så lad os nu lige starte med at regne ud nytte, det vil sige, det er sådan set opvarme vand her. Så jeg starter altså med at regne, hvor meget energi der skal til for at varme mit vand op. Og jeg har den her formel. Jeg sætter ind i den. Jeg siger, 1 liter vand, det var 1 kilogram. Den specifikke varmekapacitet for vand, den kan I slå op i jeres bog. Den er det her. Og temperaturændringen, det er jo så 100 minus 8 grader Celsius. Og det her, det giver 385.000, det vil sige 10 i tredje joule. Det kan vi også skrive som 385 kilojoule. Så det er så meget energi, der skal til for at varme vandet op. Jeg har nu startet for elkedlen, og der går 210 sekunder sammenlagt. Så jeg kan regne ud, hvor meget energi jeg har omsat for i det hele. Det vil sige, at jeg siger her. Det er altså den mængde energi, jeg har rent faktisk brugt. Og jeg kan tage effekten gange med tiden. Og det er jo så 2000 watt gange med 210 sekunder. Og det giver 420.000. Det vil sige gange 10 i tredje joule. Eller bare 420 kilojoule. Så nu har jeg altså den omsatte mængde energi, og jeg har den energi, som rent faktisk skulle gå til at varme vandet op. Det vil sige, nu kan jeg regne nyttevirkningen ud. Så tegner den der, og jeg skriver lige nytte og omsat. Så kan jeg sætte værdierne ind. Nytte er 385 kilojoule, og jeg har omsat 420 kilojoule. Bemærk her, at enhederne går ud her. Og det her, det giver 0,92.
Det vil sige, det er det samme som 92% nyttevirkning. Så er der altså gået 8%, de er tabt, de er gået til omgivelserne, men 92% er rent faktisk gået til at varme mit vand op.